Det er flyvekort her. Goddag. Jeg håber fandme, at I er klar til at komme i bygge i weekend. Ja, jo. For der sagde de, at hele Chris Days, det blev fyldt op med lyd og lys og alting. Det blev spændende, det blev fedt. Og 4 DJ's kommer og spiller, når om til bumse, som man sagde. Ja, jo. Og i bar, der er der som også gode tilbud. Og der er løjet, der er gratis entré fra 23 til 24. Så det er bare med at komme til. Og i bar, der er der billige flasker. Jo, helt billige er de. Det er helt cirka 300 kroner for en flaske Smirnoff med vand. Eller en Captain Morgan. Det er gur. Fanden ned med det er gur. Og så kan man så også få en gin. 300 kroner med vand, det er fandme der nogle priser, man kan forstå. Så Flyvekort, han er klar til DJ showcase her på Crazy Daisy her på lørdag. Det er det også. Så kan vi jo se det bare og dele en øl og noget. Jo, det blev vældig, hvis ikke.